Er I med på den? Godt. Så vi tager først. Her hviler lærerinde Emilie Vest. På Assistens Kirkegård kan man se, hvordan kønsrollerne var i 1800-tallet. Det fortæller jeg om i fotoforedraget Glimt af det store patriarkat. Og til sidst, husbestyrerinde Hulda Vest. Jeg har udgivet en fotobog om Assistens Kirkegård, og jeg bruger disse billeder og mange flere til at forstå de gamle kønsroller. Han er halv. Han er gennemskåret. Det er et halvt menneske. Det er en meget, meget vigtig pointe i det her foredrag. Den halve mand. Der er mange ting, der er halvt ved manden. Her ser vi et maleri af Eckersberg. Bemærk, hvordan manden kun er halvt til stede. Han er på vej ind ad døren, splittet mellem den ydre offentlige verden og det private hjem. Der er mange ting, der er halvt ved manden. Her er det malerier af Peter Martensen. Bemærk, hvor urovækkende det er, når den rationelle mand mister kontrollen. Jeg fortæller om, hvordan stilarten Biedermeier opstod i 1800-tallet, og hvordan den også præger nutiden med en romantisering af familien og hjemmet. Det der ord hustru, måske kunne man også sige, at det i virkeligheden er den mest udbredte jobtitel derovre. Fordi der er jo ingen tvivl om, at det at være hustru dengang, det var et fuldtidsarbejde. Og så er vi fremme ved de ganske få kvinder på kirkegården, som bryder med konventionerne. At jeg nævner hver af dem, og så giver vi dem en lille klapsalve. Er I med på den? Godt. Så vi tager først. Her hviler lærerinde Emilie Vest. Og her har vi skolebestyrerinde Valborg Vest. Og til sidst husbestyrerinde Hulda Vest.